Ganske kort omkring hjørnespark. Jeg har lagt mærke til, at når vi får hjørnespark, så vil vi gerne prøve at tage helt almindelig hjørnespark nogle gange, og det er helt fint. Der er selvfølgelig også mulighed for at tage det korte hjørnespark, så man kan tage hjem til f.eks. et bak, eller hvad ellers der er. Og det er det her med at få en mand til at søge mod første stolpe, en mand til at søge mod bagerste stolpe. I det her tilfælde der er det mere egentlig en, der søger bagrummet herom. Så han laver et løb herfra, og så sådan en rund cirkel her til cirka. Og vi har altid en, der løber mod forreste stolpe. Det gør, at han står sådan mere sådan, laver sådan modsat C-let løb sådan her. Så tillader jeg mig at sætte lidt navn på, fordi at for eksempel Peter har jo lagt med til at score 2 hovedstødsmål på sådan nogle flæk-ordens der, så han kunne meget vel være den, der løb ind her mod forreste stolpe. Det kunne også være Ballegård. Her i bagrummet har jeg lige sat nogle navne på med René og Bo, med Renés Power i bagrummet, og Bo's følge venstre inderside kunne være modtager af den her bold. Hjørnesparksmanden han tager så bolden og prøver at lægge den i lufthøjde selvfølgelig, for lidt for meget, jamen, så er det jo, den går over i bagrummet, får den perfekt, så rammer den ham her lige i hovedet, får den lidt for lavt, så kan ham her formentlig stadigvæk ramme den med fusserne. Og det her, der er jo alfa og omega i det her, det er jo selvfølgelig timing. Men nu ser vi lige så satan, det var nogle hurtige folk vi havde der. Nu prøver vi lige at lade det gå lige en my langsomt. Så ham der ude i hjørnet, jeg ved godt det er lidt Christian Eriksen-agtigt, men hvis han tækker hænderne i vejret, så betyder det at nu skal de her to ind Gud hjælpe med virkelig være opmærksom på det, fordi lige så snart han så starter sit tilløb, om det så kun er et par meter, så starter man sin løb herinde for at kunne netop kunne, så det timingsmæssigt passer. Så lige snart han starter sit løb mod bolden, starter din løb mod dine stolper der. Så er der så den anden mulighed. Det er jo det her med, at forsvaret lykkes at få pareret den væk, eller vi har lidt mistiming i det. Og så er det jo meget, meget godt at have en mand altid stående herude, lidt ude for feltet, lidt bag i bagrummet herovre, fordi der kommer bolden meget tit. Og ofte, og så har jeg skrevet nogle navne på her. Det kunne være Ib, det kunne være Paul, der så bare giver den lidt drøn, hvis den kommer herud. Det kan også være alle mulige andre. Det er lidt ligegyldigt med hvem der står, men bare vi har folk der har de her positioner, når vi tager hjørnet, så er vi helt sikre på hvad der foregår. Det der er, nu ser vi lige det hele igen. Det der er allervigtigst for mig omkring hjørnet, det er at vi ikke får de her kontraløb imod os. Så vi gør præcis det her. Se om ikke vi kan få en fed afslutning på. Og så lige så snart at modstanderen eventuelt skulle få bolden og lave et hurtigt fremløb, så er det bare hjem over stepperne virkelig hurtigt. Og lige ved de sidste ting, der er også nogle gange at bolden bliver pareret ud i det her område, der kunne bakken meget vel komme hen og samle den op. Det var det.